Du lytter til Radio 24/7. Velkommen til Livets Vand. Som jeg også har snakket med Christian om, det kommer ikke til at ske. Du er gang med at kende tre. Ja. Og tre med den røde, det vælger. Nu må du simpelthen stoppe. Det var kraften ikke sket. Kæreste, undskyld mig. Vi har fået analyser af vandet tilbage. Det er grund til, vi sidder. Du lytter til Livets Vand. De uredigerede optagelser af en podcast ved navn Vandposten, der omhandler vandværket i landsbyen Tamstrup. Hensigten med podcasten var, at den skulle fungere som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter, herunder beskrive bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvillige til forandring, samt en personlig tragedie. Jeg synes, jeg er lidt ballade, du. Ja, lad os se. Sådan der. Har du kun den ene taske, eller? Ja, kun en taske, men jeg har lige et par stykker med det med. Ja, har du været over grænsen, eller? Nej. Ja, jeg tog bare lige med til hyggen. Ja, jamen, det er så fint. Jeg tror da også, der er så vi kan hygge os her. Ja, så kan vi altid købe noget, når vi kommer frem, ikke? Altså, der er jo... Som sagt, rigtig mange beværtninger i dag i Spindborg, ikke? Jeg har, har lavet et godt program til os. Og du, du er programmet klar? Jeg er programmet klar. Okay. Jeg glæder mig helt vildt, Christian. Men det gør det også. Det bliver da hyggeligt. Har du været i Spindborg før? Ja, det er sådan noget, jeg synes, jeg kan huske, jeg har været der, men jeg kan ikke rigtig huske, hvornår. Så det er i hvert fald lang tid siden. Du kender byen? Det er en dejlig by, ja. Har været der et par gange. Okay. Og jeg cyklede lidt rundt nede på Sydfyn der. Ah. Været op, jeg kan ikke huske, hvad campingpladsen hedder. På den anden side, altså faktisk på Tåsinge. Men der kigger du over på Svendborg. Der er også familie i Svendborg, eller i Hade. Okay. Er de flyttet her? Nej, de døde. Det var så mine bedsteforældre på min fars side. Okay. Ja. Men det er nok derfor, du kan høre, at... Ja, jeg kommer fra Fyn også. Nå, der er lidt fynsk. Ja. Det er der ikke. Ja, det er derfra. Ja. Så det vil være sjovt lige at gense. Jeg har faktisk aldrig besøgt den. Men jeg ved, at jeg er familie derfra i hvert fald. Så det er en kompliceret familie, jeg kommer fra. Yes. Nå, men det ligger rigtigt, som det ligger her, synes du, eller hvad? Ja, vi skal jo nok lige... Jeg tror, vi skal gøre plads til de andre. Har du flere med? Ja, der er lige... Der er lige nogle mere nede også. Det er ikke regntøj, det her. Det ligner måske, det var altså flasker. Jeg tror ikke rigtigt, der kan være så meget mere. Der er bare lige to. Der er lige to sidste. Ja. Så skal jeg lige have et par jakker ud, der kan jeg se. Okay. Og så... hvis jeg lige ser dem ind, ja. Så vil vi være der. Det lyder godt. Og hvornår sagde vi? Det var her klokken halv. Jamen, det her halv, ja. Så må de jo være på trapperne. Ja, må de ikke. Skal I have nogle husdyr eller noget? Der er jo børn, og jeg ved ikke, hvor mange børn er der deroppe i det bofællesskab der? Der er fem i alt, og så i alle tre huse, ikke? Nå, ja. Ja. Men med den samme far så, eller? Nej, var det bare så vel nu?
Nej, vi venter jo på, hvornår du kommer i gang. Ja. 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 Skal vi lige finde ind. Og hvor var det... Hvor var det, vi skulle hen her til... Var det hernede? Ja, sydvest her. Og Tony, han flyttede? Ja, han er jo flyttet... lidt mere mod Herløse. Men det er stadigvæk ikke Herløse. Var livet der, eller hvad? Ja. Okay. Ja, vi optager jo podcast om Tamstrup Vandværk, som du nok ved, når du har tunet ind her. Og vi er på vej på ekskursion til Svendborg. Hele bestyrelsen. Men det er altså Jan Bæk og Simon Løgberg og Niels Henriksen og så undertegnet formand. Og vi kører lige omkring og henter Tony Brask, som jo arbejder ved Roskilde Kommune, som skal med. Han er med på ekskursion hver år. Og så var det hernede, så var det rundt hernede. Det er fra Rema. Jeg bare holdt til højre, indtil jeg siger noget andet. Okay, yes. Ups. Er det, var det nummer 13 her? Eller? Nej, jeg skal nok sige til. Han står der. Han står der. Nå, der har vi ham, ja. Så er det nu. Nå ja, okay. Så kan vi da holde ind her. Hvad er det for en jakke, han er på nu? Han er frisk. Nå, det er jo blevet købt. Kom nu bare ind. Nå, jeg skal huske at låse op der. Har du, kan du have, der er simpelthen proppet om i bagagerummet, kan du have tasken der på skødet? Ja, kom. Det kniver nok, men ja, ja. Du må lidt frem. Ja. Godmorgen. Godmorgen, Daddy. Godmorgen. Godmorgen. Der kan du bare sætte GPS'en til dig. Skal du lige se, hvad jeg har med her? Hvad er du med der? Vi kan gøre ned i. Hold nu kæft, mand. Hvad er det? Det bliver sgu streng. Hvad er det? Det skal du nok få at se. Nå. Han er ikke rigtig klog. Nej. Nå. Ja. Er I klar? Det er godt at se dig. Ja, det synes jeg, der er. Klar. Jeg har ikke fået tisset af. Kan vi holde lige? Altså nu? Nu? Ja, jeg skal virkelig tisse. Hvor længe har du stået og ventet der uden at tisse? Altså det er lidt svært lige at holde her, men, men ja, så snart vi... Team? Hvis nu lige Tony han får tisset af, så plejer vi. Vi har jo et par traditioner her på vej i bilen, Christian. Ja. Og ja, jeg kan forstå, at der er godt banket op med traditionerne på de ture her. Det er der. Ja, vi... Der du har siddet i udvalget, Jan. Ja, det er mit... Så du har et dagsprogram, der skal lægges frem. Ja. Men jeg lægger, men lige skal vi lige tisse først, så? Ja. Lige på TV ud og tisse først, så? Ja. Fordi jeg vil helst ikke afbrydes, når først jeg er gået i gang. Fordi det er sådan lidt en finale. Ikke det samme, du er blevet for ind. Har du lavet dom? Nej, det er altså... Det er ikke... Jeg har lavet... Nej, men det er jo noget nyt, vi laver hver gang. Jamen, jeg behøver ikke høre. Eller det ved jeg meget, men det er jo, jeg vil gerne fortælle om de steder, vi skal se. Jo. Mm. Det må du også forstå, Christian. Det er også lige for at holde Jan op på, at han rent faktisk laver noget, ikke også? Fordi ellers så kan vi sgu ikke være sikre på, at han får lavet noget. Åh, oh, ja, det er jo handy, Jan. Jeg får da altid lavet noget. Ja, det er ikke i orden. Hvad siger du, heldig, Jan? Jeg gider det bare, så jeg vil da. Handyjan.net, ikke? Handyjan. Jeg fik aldrig en mail der fra dig med de ting, vi blev enige om til tilsynet der. Det var bare, om du havde fået sat den afsted, eller om der var havnet i den forkerte inbox, den har sagt, i spam eller noget. Jamen, det mener jeg da, jeg har sendt. Nå, okay. Har du ikke fået den? Nej, jeg har nemlig ikke modtaget. Jeg skal bare lige høre om... Jamen, der er i hvert fald styr på de punkter, vi snakkede om. Jamen, det er ikke tvivl om. Det er jo bare, det er bare for at have det på skrift. Altså, så ligesom... Hvad var det nu, han skulle sende til dig?
Nej, det var jo dels det der med dispensationen for det okkerudledning, og så var det jo med hensyn til indhegning. Fik du det gravet væk? Jo, Nå, det var ikke haveaffald, det er jo væk. Ja, det var det. Var det ikke det? Nej, det var ikke det. Det var altså, at vi ikke behøver indhegn, og det her okkerstam dispensation, og at du havde godkendt kulfilteret. Vi har aldrig haft indhegnet det der. Der har aldrig været indhegnet. Jamen, det er i hvert fald, det står i tjeklisten. Mm. Altså, og vi har aldrig fået, så vi kunne se, udfyldt, om det... Men det er noget med, at fordi vi er så lille et vandværk med, hvad er det, 24... 26. 26 brugere, ja. Så er det noget med, at så er der en eller anden form for dispensation, der gør, at vi ikke behøver at indhegne. Nej, det behøver vi ikke. Jamen, er det ikke rigtigt, jo. Tony? Jo. Det er ikke så meget. Er det rigtigt? Ja, men er det har vi snakket om, jo. Ja. Selvfølgelig, ja. Det, ellers havde vi jo sat hegn op. Jamen, det er ikke så meget det. Det var mere om vi lige kunne få det på skrift, så vi har det. Ja, ja. Ligesom til dokumentation. Jamen, jeg mener, det har sendt det til dig. Men nå, vi skal jo ikke hænge os i detaljer, jo. Er I klar til at høre dagsprogrammet for den store eksplosion? Det er mere, om du er klar, Jan. Jamen, det er jeg. Jeg har skrevet det ned. Her kommer det. Jeg tror, vi har været klar alle sammen i lang tid, Jan. Så kommer det her. Klokken 10 ankom Svendborg og tjekke ind på Hotel Christiansminde. Ja. Det er altså et rigtig, rigtig lækkert hotel. Der ligger nøgler klar, når vi kommer. Ja, det gør det. Klokken 10.30 eller 10:30, så tager vi lidt til kanen. og så finder vi finder den første beværtning der lige for en lille halv øl. Og så klokken 11:30, der er der besøg i vandtårnet på Ovine Høj. Og der er normalt, altså fuldstændig lukket for gæster, med fantastisk udsigt over byen deroppe fra. Det ved jeg ikke, om I alle sammen ikke ved. Det er et vandtårn. Ja. Nå. Altså, Svendborg er jo lidt fynsk San Francisco. Altså med mange bakke. Nej, med mange bakker og sådan noget, ikke? Så der er sådan meget flot udsigt over byen deroppe fra vandtårnet af. Ja. Hvordan har det jo noget med San Francisco at gøre? Det ligger vel højt. San Francisco har også nogle bakker. Der, landskabet er bakken. Ja. Så, kig nu fremad. Altså, udsigten vil være... Jeg synes, det er et super godt punkt. Fordi det er det sydfynske øhav dernede. Det er helt unikt. Det lyder helt fantastisk med vandtårn. Det glæder jeg til. 11:30. Og så ude ved Ovin Høj. Det ligger lige ved siden af. Okay. Går vi derop, eller er det... Jeg tænker, vi kan lige køre et smut derude. Efter vi har fået lidt til ganen der, ikke? Jo. Så klokken 12:30, der er der frokost på Børsen. Og Børsen er sådan et sted, hvor der ovenpå er et lille, nærmest museum, for det gode skib Martha. Hvis vi kan huske det den film, det gode skib. S.S. Martha, dejlige skud, du er ligesom en lille havn. Hvis du vil være vendig med det, lande, vi elsker dig. Jeg er Sprogø og Preben Kaas. Ja, og de ikke passer med? Ja, nej. I skal smage deres fiskefilet. Ja. Det er rigtigt, der er noget de er faktisk meget kendt for fisk i Svendborg. Hvad er menuen? Har du bestilt noget? Jeg har faktisk bestilt et Matadorstuens store koldebord, og det er altså virkelig, virkelig lækkert. Det er med marineret sild, det er æg og rejer, koldrød laks, roast beef, lun leverpostej, og så har det noget, der hedder Marta-gryde, som er sådan noget svinemørbræd, og det er virkelig lækkert, ikke? Det er super lækkert. Og fiskefilet. Og fiskefilet, undskyld, med grov remoulade og det hele. Man kan også sige, at det har noget med vand at gøre. Det er meget med fisk og hav og... Ja, det kan man sige. Vi bliver i temaet, jo. Ja, det gør vi nemlig. Er der ost? Det er der. Jeg tror, der er sådan noget husoste. Det lyder fantastisk, Jan. Ost, det er jo, synes jeg jo, det er jo menuens kunst. Fordi det er jo ikke alt ved et ostebord, du skal kunne lide. Oh, nej. Du skal tage det for en oplevelse. Hvor alle andre retter, det smager bare godt. Så får man jo til sidst på et ostebord, den sidste ost. Der er jo ingen, der kan lide, men det er... Så pludselig går det fra
mad til oplevelse. Ja. Og så smager en snaps godt til ost også, synes jeg. Det gør det. Jeg plejer at være mæt. Men du plejer nok at kunne drikke en snaps. Ja. Nå, tilbage til programmet, så... Undskyld, Jan, jeg synes, det lyder super godt indtil nu, virkelig. Og jeg kom til at tænke på, at vi i firmaet skal holde en stor sommerfest, hvor vi har haft sådan et eventbureau indover. Det er lige før, du kunne få job der. Nå, det kunne da godt være, Det tror jeg, du skal passe på. Ja, pas du på. Så skal du have nogen til at holde ham i ørerne. Ja, jeg gør det ikke. Det kan godt blive helt vildt, i hvert fald. Hvor lang tid er vi der, så? Hvad er klokken? Jamen, der er sat 2 timer af til frokost. Og så skal vi op og besøge Søopværket. Og det er sådan et topmoderne vandværk med rundvisning. Og det er så... jeg har faktisk ikke lige været helt i kontakt med ham endnu. Men jeg har skrevet jeg har faktisk ikke fået sendt det endnu. Det sender jeg lige. Jeg har skrevet på et udkast til en mail, som jeg ikke lige har fået sendt, men om at vi kommer. Så, men det er... Der er åben. Ja, der det går ud fra, at der er ikke nogen hjemmeside, men der var et... jeg var inde på... Hvis de nu ikke lukker os ind... Jamen, jeg tænkte... Nu skal jeg lige holde lige en gang. Hold lige en gang. Du har ikke nogen aftale med det. Du har bare skrevet det på. Nej, jeg skal lige sende. Jeg går ind og sender. Vil du stadig ansætte ham? Nej, jeg sender den. Nej, jeg går dig ud fra, Jan, at vi har en aftale med vandværk. Var det ikke det, der er turens formål? Og et blik. Jeg skal lige ind i min mail. Men det nødder jo ikke, du er ved at sende mailen nu. Den er godt nok smart, den der. Jan? Ja? Hvad du siger, vi kører til Svendborg for at besøge et vandværk på ekskursion, og så har vi ikke nogen aftale med et vandværk? Christian, vi plejer at besøge et vandværk. Det er helt, det er fuldstændigt, det der plejer. Jeg ved ikke, hvor mange gange, altså ikke for at forstå mig du ret, og med alle aspekt, jeg er lidt ligeglad med, hvad I plejer. Altså, vi er på ekskursionstur for at få inspiration fra et vandværk, ellers så mister turen jo fuldstændig værdi. Jeg forstår simpelthen ikke. Har du ikke en aftale med et vandværk i Svendborg? Ja, aftaler med vandtårnet om, at vi kommer... Nu skal du ikke være sådan en politiker. Ej, men... Sådan en politikers svar. Nu kan du ikke bare svare ja eller nej. Har vi en aftale med vandværket? Jeg har lige sendt mailen. Så vi har ikke en aftale med vandværket? Vi har heller ikke en aftale. Vi kan lige ringe, kan vi ikke? Vi kan også lige ringe derop, ja. Kan vi lige få programmet færdiglæst, og så... snakke om det andet bagefter. Fordi så er der vandvandring. Om, prøv at høre. Det gør vi altså, vi holder fri i dag. For at tage på en ekskursionstur til et vandværk. Og ja. Så skulle du da sige til, så havde jeg da sørget for... Altså. Der vil jeg også lige med Christian. Men lad os lige høre, hvad det der vandvandring, der er noget indhold, noget fagligt indhold der, eller hvad? Hvad er der der? Ja. Altså, der går vi rundt og ser på beværkningerne og smager på de lokale varer, og smager også måske på vandet ved de forskellige steder. Det er altså en klar plan. Fordi at vand er jo ikke bare noget, der er, hvis der skal undersøges ud i vandværkerne. Vi skal vel også undersøge, det har vi i hvert fald gjort meget ud af i de andre byer, at undersøge, hvordan vandet smager i husstanden og så videre. Men hvad skal der foregå på den vandvandring? Er det det eneste? Er det bare dig, der har fundet på det her? Eller hvad? Nej. Hvad så? Altså, på vandvandring, fortæller Svendborg Museums Per om vandens historie i Svendborg fra middelalderen og frem til etableringen af den første offentlige vandforsyning. Der er en vandring, sådan en officiel vandring forbundet med det. Vi skal vel ind på et vandværk. Altså, hold nu op. Ja, lige hurtigt. Ja. Ja, selvfølgelig skal vi det. Det går da også stærkt ud fra. Altså, selvfølgelig skal vi jo det. Altså, jamen, så du har sørget for en tur i et vandtårn, og så en vandvandring, hvor vi får noget fagligt indhold. Så det er lige den sidste der med altså, det er den med lige at komme ind på vandværket, og så må vi stykke en rundvisning sammen der. Ja, der er, jeg er sikker på, at vi kommer. Altså, i alle andre byer, vi har været ved, der er vi selvfølgelig altid kommet ind på vandværket. Kan du ikke holde her, så hvis jeg lige skal tisse? Kan du lige holde ind derovre?
så har jeg jo tænkt over sådan en, en ting, vi kunne lave på vej. Det er jo lang vej. Fordi vi plejer at have de her sange, men vi kunne lave en rundesang, der handlede om vand. Så man skal hele tiden finde på nye sange, der handler om vand. En god idé. Og så kunne det måske starte med, at det var... Det ved jeg ikke. Timo, du er sådan lidt kunstnerisk anlagt, så jeg tænkte måske, du lagde for rundesang. Undskyld, men hvad skal man synge, Timo? Så skal man finde på en sang, der omhandler vand, eller der indeholder vand, eller der er noget med vand at gøre, fordi vi er på ekskursion med vandforening. Eller vandværk, ikke? Ja. Skal det være hele sangen? Nej, det skal bare være der, hvor det handler om vand. Okay. Jeg kan også starte. Nej, jeg har en. Okay. Smoke on the water. Det er bare den, der siger det først. Da hen til huset brændte ville hænden ikke ude. Den vaskede op med vingerne, for den var hønefuld. Det er vi endnu. Så tag dit glas og drik det ud. Skål! TV, det handlede ikke om vandet. Det var livets vand. Ja, du, ja. Han er drukket. Eller hvad hedder det? Kan det handle om vand? Ja, det var det. Der var jo glas, jo. Ja. Noget med at drikke i hvert fald. Ja. I øvrigt, jeg ved ikke, om I kan huske, men jeg nævnte jo lige på et tidspunkt, om vi skulle holde, når vi nu er samlet, om vi i morgen tidlig skulle holde, inden vi kører hjem, et bestyrelsesmøde. Der var en del punkter, vi ikke nåede sidst. Jeg tænkte bare, om det ikke er oplagt. Også når vi har Tommy med, eller Tony med, at vi kunne få lidt input fra ham. I morgen tidlig. Jeg har et lille... indlæg, eller hvad skal man sige, også om omkring nogle ting, jeg har læst. Gør vi det? Ja. Altså, hvornår vil du gøre det, siger du, Christian? Jamen, vi kører hjem, altså 8:30 eller et eller andet i morgen. I morgen tidlig? Jamen, jeg tror bare, når vi først er hjemme, så går folk jo selvfølgelig hver til sit, og så er man hjemme og sådan noget. Måske bare få det gjort. Er det noget, du kan klare selv? Hvem, mig? Ja. Hvis du lige... Nej, men det var fordi, vi skulle holde møde, fordi vi er samlet. Jamen, hvis han nu lige kan tage den. At Tony, sådan foregår det jo ikke. Altså, det er jo, hvis det er et bestyrelsesmøde, så er det fordi bestyrelsen er der. Ja, men man kan jo også sige, at vi har været der. Tony, du er ikke bag bestyrelsen. Ligesom vi plejer. Ja. Jamen, jeg skal ikke tvinge nogen til noget. Jeg synes jo bare, det er oplagt, når vi nu er samlet. Jeg synes, vi skal vente til, vi kommer hjem. Jamen, så har vi jo ikke dig, Tony. Du er ikke med i bestyrelsen. Men Tony, du er ikke med. Du har ikke på den måde noget at skulle sige lige på den. Vi er glade for at have dig med. Det var for at få din input, Tony. Ja. Jamen, skal vi ikke bare tage dem sådan løbende her i aften? Hvad med på vej hjem i bilen? Kunne man gøre det? Kan vi ikke gøre det nu? Vi plejer jo at snakke om det også nogle gange, når vi har været på diskussion, så snakker vi jo løbende om det. Ja. Det er svært at gå og tage apparat, når vi går rundt og på rundvisning på et vandværk, synes jeg. Altså... Det tror jeg, han gjorde det. Ja, Erik, han havde det hele hovedet, jo. Det må man sige. Ja, det havde han. Yes. Jeg synes, jeg kan fornemme på dig, Christian, at du vil gerne... Nej, jeg vil ikke, hvis jeg gider ikke sidde og holde møde alene. Så det, nej, sådan skal det ikke være, du. Sådan skal det ikke være. Så stiller vi andre også op. Det er sådan set... Det er sådan set for at få det bedste muligt ud af sådan en tur her. Ja, det er klart. Og ved du hvad, nu synes jeg egentlig heller ikke, vi kan være det bekendt over til Christian. Nu har han taget med. Ja. Og det var ikke lige noget, der lige lå til højre benen for dig. Man kan godt lige understrege, det ikke noget med, at I skal gøre det for min skyld og være bekendt over for mig. Jeg spørger, om vi skal holde et møde, når vi nu er stadig alligevel. Du skal ikke... Nej, altså, jamen det er rigtigt. Det er ikke noget, I skal gøre for min skyld. Nej, overhovedet ikke. Men vi vil gerne være imødekommende over for dig, fordi nu har du... Jamen, vi skal ikke være imødekommende over for mig, Niels. Vi skal holde et bestyrelsesmøde, hvis vi holder. Vi gør bare. Simon, du ser godt nok Tony. Okay? Sidder og bliver lidt køresyg her om bagen. Du siger ikke meget. Nej. Jeg tror, skal vi holde ind? Det kunne jeg nemlig godt tænke på. Skal du tisse? Ja.
lytter til Livets Vand. De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, der omhandler vandværket i landsbyen Tamstrup. Hensigten med podcasten var, at den skulle fungere som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter, herunder beskrive bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvillige til forandring, samt en personlig tragedie. Så, den der, jeg glemmer helt at optage. Vi er jo på ekskursion. Tamstrup Vandværks bestyrelse. Jeg skal huske at optage her til podcasten Vandposten. Vi er ankommet til Syrupværket i Svendborg, hvor vi har fået lov at gå ind på egen hånd og låne en nøgle. Og vores gode kasserer, Niels Henriksen, han har lige læst hurtigt op på vandværket og vil nu lige, eller er i gang med at vise os rundt, og vil lige sige lidt om vandværket blandt andet. Så jeg kan fortælle, at det er jo et noget større vandværk end det, vi kender hjemme fra Tamstrup. Det er ret imponerende i forhold til rengangsstandard, der er simpelthen så rent. Og så er det jo også noget nyere vandværk end vores eget. Ja, Niels, jeg har lige talt lidt til lytterne, og så har jeg jo sagt, at du lige vil sige lidt om vandværket. Ja, fordi jeg har jo simpelthen lige hoppet ind i og lave lidt research, fordi vi har haft lidt problemer med en turmanager, der har klokket lidt i det. Det kan jeg vist roligt sige. Jeg sagde, at vi ville komme ind, og vi er kommet ind. Det var bare ikke lige sådan, jeg troede, det ville fungere. Ja, og så må jeg jo så træde til som lokal turrundviser her på det her vandværk, Sørupværket. Og der har jeg lavet lidt research nu, og nu skulle der være lidt info til jer, så vi får noget faglig viden, ikke også, Christian? Så vi kommer godt herfra, ikke også? Og har noget viden med hjem. Jamen, det skulle gerne være viden for alle. Jeg må lige understrege igen, det er jo ikke for min skyld. Altså, det er jo fordi, at vi er afsted som bestyrelse og skal have noget faglig input. Yeah. I skal jo ikke gøre det for min skyld. Altså, men det er for vores allesammens skyld, jo. Ja. For allesammens skyld, ja. Bare du er glad i hvert fald, Christian. Jamen, jeg er fint glad. Ja, nej. Og så har du ret i, det er jo også spændende, hvis folk i Tamstrup kan få et indblik i, hvad er det, vi får ud af fagligt af de her ture her, ikke også? Altså det, I ser her, det vi befinder os i nu, det er det, der hedder Sørupværket, Rytterskoven 7 i Svendborg. Mm. Og det er et helt nyt vandværk, de har fået bygget her. Det er en sammenlægning, kan man sige, af noget, som vi selvfølgelig ikke er så interesseret i, men de har slået et par mindre vandværker sammen. Det er jo et helt andet sted, det her. Så det er ikke for at sige, at det er en ubetinget, en god ting at lægge vandværker sammen. Men det meget, meget, undskyld, jeg oprøver, det er jo meget inspirerende i forhold til, at det kan lade sig gøre. Det er jo utroligt inspirerende, ja. Vi står altså ikke sammen med Herløs af den grund, synes jeg. Det er jo, det er jo overhovedet ikke det, vi snakker om. Altså. Nå, men så snakker vi om det samme. For det er heller ikke det, jeg snakker om. Ja. Nej. Sørupværket, det er bygget med den nyeste teknologi, og netop sat i drift. Hvornår er det okay, sat? Ved vi, hvornår det er kommet i drift? Er det så måske fra 17 eller noget af den stil? Nå, hvad har du? Når du læser, op der? Ja, det er en... Det er jo ligesom dig, der styrer den her. Nej, men det er fint, at Niels han står for det, synes jeg. Ej, det er helt væk nu. Nu prøver vi lige... Ja, ja. Sådan der, nu tror jeg her. Og står du drikke øl her på vandværket? Jeg tog lige en med. Jamen, det tror jeg ikke, vi kan lide, Christian. Kan vi det? Nej, det... Er det ikke lidt upassende? Jeg tog bare det. Hvorfor det? Jeg tog det bare... Det var vi, nu er vi bare lige ude og... Det er fint nok, at du drikker en øl, men på vandværket... Det er jo en inspirationstur. Ej, Jan, jeg vil også sige, det er også det, du mener, Tony, altså i forhold til hygiejne, altså, så jeg drikker øl på et vandværk. Det gør vi da tit. Ej, det vil jeg også sige. Det har vi aldrig gjort. Nej. Det er ikke særlig hygiejnisk. Har I ikke stået dernede nogle gange lige fået... Står der ikke og drikker øl på et fremmed vandværk. Ej. Det er også ligegyldigt, om der var nogen, der skulle have kommet til at gøre det. Du må lige stille den fra dig.
Må jeg lige drikke den ud først? Så skynd dig lige at drikke den. Så får du den drukket. Hurtigere. Ja, okay, slap af. Søopværket, det vil på sigt erstatte to af de eksisterende vandværker. Ja. Det første vandværk, som blev taget ud af drift i foråret 2018, så det må jo altså være ret nyt. Og det hedder Hovedværket. Og det ligger på Vandværksvej 2-4 mellem Johannes Jørgensens Vej og Aldersro. Det må jo så være her i Svendborg. Ja. Det blev opført i 1901 og renoveret i 1986. I 1901 lå det i udkanten af Svendborg by. I dag er byen vokset udenom. Så det, jeg har susset mig frem til, det er, at det vandværk, vi snakker om, som hedder Hovedværket, det er altså et andet vandværk, end hvor vi er nu. Nå. Det her Søopværket, det er det nye. Nå, ja. Men det vandværk, der hedder Hovedværket, det lå i udkanten af byen i sin tid, og nu er det så blevet et mindre vandværk, som ligger i byen. Ja. Det kender du vel nok, Christian. Hvad for det? Det der med, at det er flyttet. Vandværk, som du lige sagde. Nå, altså... Ja, fordi du er også flyttet, ikke? Du er jo kommet... Nå, undskyld, jeg tror, jeg er flyttet til Skuldborg. Ja, til Tamstrup, ja, selvfølgelig. Men det kender jeg godt, ja. Nå, jeg flyttet. Det er du med. Men det, jeg egentlig synes er, inspirerende, det er, at... det bliver bare nødt til at sige, måske specielt til dig, Jan, det er den her fusionstankegang. Jeg synes også, fordi at man kan jo, som det også sker i Herløse, så vokser byen jo, altså, hvad skal man sige, så større end vandværket, ikke? Og det er jo så måske det modsatte i vores by, Tamstrup, det bliver måske en mindre og mindre by. Men det der med at få sammenlagt ting... Det er en tendens, der kører lige nu med, at byer bliver større. Ja. Og det er jo ikke altid stordriftsfordel har med velfærd at gøre. Nej. Og borgernærhed. Altså, hvor er borgernærheden? Det er hvor er det gode vandværk? Ja, Herløse. Det er i hvert fald ikke, hvad jeg ved. Og det har vi snakket om mange gange. Nu snakker vi jo de større. Om vandværket i Herløse fungerer jo fint. Det fungerer rigtig godt. Ja, ja. Men det gør det jo også i Tamstrup, jo. Du laver tilsyn også i Herløse? Ja, det gør jeg. Og du er velkommen til at komme med. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Ja. Det noterer du lige, Jan. Hvorfor skal jeg notere det? Det nye vandværk, Sørupværket, det er bygget efter de mest moderne byggeforskrifter. Og det kan du sikkert også sige meget om, Tony. Og de danner en fleksibel ramme for nuværende og fremtidige vandprocesbehov. Ja. Kan du se vandbeholderne derovre? Dem står der lidt om også. De er for eksempel opført i rustfrit stål. Det er klart, det kan man godt sige. Ja. De har været dyre, dem der. Ja. Det kan holde i mange år. Så... Ja. Men er vores ikke også, er det ikke også rustfrit stål? Jo, det er jeg ret sikker på, ja. Ja. Så der er vi jo helt på linje med. Men alligevel, de er jo flotte, dem der. Jo. Der skal gulvfilter skiftes en gang. Ja. Imellem. Anlægget designes efter højeste fødevarestandard også. Ja. Så, og apropos det der med ikke at åbne en øl herinde. Og hygiejne. Ja. Skal du fingre, eller tager du en ny øl? Det skal du beslutte nu. Jeg har ikke... Jeg havde bare lige den ene med der. Så jeg skal nok bedst fingre. Ja. Det er også, hvis man går og tisser rundt omkring, og ikke lige får vasket fingre. Og det gør jeg, at tisse, for eksempel. Jeg har ikke vasket fingre hele dagen. Sørupværket henter råvand fra boringer i Svendborgs by samt fra Hvidkilde. Det vil sige, at der må ligge nogle... Hvad siger du? Var det ikke det, vi var ude at se tidligere? Jo. Den der kilde der? Ej. Jo, jeg ved ikke, om det var Hvidkilde. Jo, det var det vist. Nej, det var Uvinde. Hvad hedder den? Ja, det var i hvert fald en kilde. Det der, hvor vandet løb.
Ja, det var vandtårnet jo. Men det er jo stadigvæk grundvandspejl, vi snakker, eller grundvandet, vi snakker om. Det er, hvor den henter vandet fra. Ja. Men der stopper samlingen jo med Tamtrup, kan man sige, når vi kun har den ene boring. Det er jo klart. Ja, og det er jo selvfølgelig, fordi det er en stor by, Svendborg også. Vi er jo kun de der 24-26. Så... Men jeg ved faktisk, Sørupværket er en kilde, hvis vi havde lyst til at se det, så er det sådan en lille... Okay, det lyder godt. Ja. Det kan vi gøre i morgen. Det kan vi jo ikke i morgen. Jeg tror, vi lægger det samme med... måske lægger det samme med vandring, hvis der... Ja. Det lyder rigtig godt, Jan. Når du nu har fejlet så grusomt på det her vandværk her, så lyder det godt med det, Anders. Ja. Sørupværket er opført af Per Aarsleff AS, Vand og Teknik AS og Ginnerup Park Arkitekter AS. Ja. Plus Rambøl AS. Det ved jeg ikke, hvad de har med det at gøre. Jo. Det er ikke analyse. Ja, det er dem, der analyserer. Ja. Ja, de har midler til at gå ud og tjekke, og jeg sørger for, at det hele er i orden. Men jeg ved i hvert fald også, at ham der Per Aarsleff, altså det er ham, han har sat mange vandværker op på Fyn. Ja. Alektia AS som bygherre rådgiver. Så det er altså dem, der har været indover. Ja. Opførelsen af Sørupværket er sket i en såkaldt partnerring, og er VA's første partnerring-projekt. Venstres aktiv, eller hvordan er det? Ja, det ved jeg ikke. Nej, VA er måske noget med vand. Det har kostet 45 millioner kroner at opføre Sørupværket. Så det er altså det, vi står i. En 45 millioner kroner. Hvad vores kostede dengang? Nej, den kostede ikke så meget. Ja, og så har vi jo... jamen, der er jo nogle beholdere herovre. Der er som ikke... Ja, det er jo råvand her. Råvand. Den der. Så er der rensevand her, og så imellem, og der er kulilte beholdning, eller hvad hedder det? Ja, kulilte beholderen, ikke? Hvad for noget? Hva? Den i midten, hvad sagde du? Kulilte beholderen. Kulilte beholder? Ej, det skal vi lige have igen. Det kan godt se, det er skræmt af her. Du kan ikke læse, hvad der står. Der står K. Ja, kulilte beholder. Det er jo derfor, vi har kulilte filter. Ej, nu skal vi ikke stå og grine her, Nielsen. Der er jo ikke noget kulilte. Der er ikke, altså, kulilte. Er vi enige om, at kulilte, det er det, man bruger det i sodavand? Ja, vi har kulilte filter. Det er det, vi har snakket om til møder. Ind og ud, og at du vil have, hvad skal vi gøre? Så du siger, at den midterste, det er kulilte? Ja, det står jeg indenfor i hvert fald. Er du 100% sikker på det? Ja, det er jeg. Hvorfor skulle ikke være det? Jamen, jeg tror, du blander tingene sammen, Niels. Vi har jo fristet kulfilter. Det er jo ikke kulilte. Det er jo... Ja, det er det samme. Du får ikke dansk vand ud af hænderne. Nej, det er ikke det samme. Det er det altså ikke. Kulfilter, det er så må I selv om det. Så må I selv lave jeres rundvisning. Nej, altså, nu har jeg læst op på det her. Og fordi du har fucket op i den. Undskyld, jeg siger det. Du har fucket op i den. Og jeg plejer ikke at bruge sådan nogle ord. Men det er det, du har. Du er en suft, du er en charlatan, og du har ikke lavet den tur ordentligt. Prøv at se, Christian, han får ikke det, eller vi får ikke det faglige ud af det, og nu har jeg stået for det faglige. Kulilte filter. Nej. Skoledreng. Nu synes jeg også, du skal... Og knapper øl op herinde. Ja, hvad er det for noget? Jeg synes, det er... Føj! Ja. Ja, det er ikke jorden. Så må vi nok have lige putte den igennem kulilte-filteret, så. Ja, du snakker nu. Ej, Niels. Det er jo ikke... Kan vi ikke finde en god tone igen? Jeg tror også, det var... Du skal ikke tage... Niels, det var bare en sjov... Det var altid, at du lavede det. Ja. Jeg ved godt, det er kulfilter. Ja, det sker for os. Ja. Det er så ikke kulfilter, det der, men der er kulfilter. Jeg har fået noget... for lidt vand. Jeg har fået for lidt vand. Ja. Du skal gerne marmelade.
1835 blev den 11 meter dybe kildebrønd udgravet. Der blev fundet talrige potteskår fra middelalderen, hvor syge besøgte kilden. Man mente nemlig, at når man drak af det helbredende vand, skulle bæret være nyt, og det skulle smides i kilden efter brug. Allerbedst var det, hvis den syge overnattede ved kilden, stod tidligt op næste morgen, drak af kilden og bad om helbredelse. Derefter gik mange til den nærmeste kirke, der gav nogle mønter til kirkebøssen. Det... Sankt Jørgens kilde. Det kan jeg mærke. Det bliver lidt høj af. Det er jo... Ja, det er historie. Ja, det er jo også... Ja. Det er jo jordklodens indre, som pipler op. Det er jo liv, ja, manifesteret, ja, ja, foran os. Jo. Det synes jeg er... Jamen, absolut. Jamen, det i det hele taget synes jeg, at Svendborg er en overraskende spændende by. Altså, det må jeg gerne sige, Jan, det er meget interessant. Altså. Men Christian, det kan være, at du lige skal sådan til brugerne lige fortælle, hvor vi er henne nu. Jeg går og tænker lidt på, hvis vi skal også forklare. Nu, jeg skal ikke overtage din podcast jo her. Men det kan være, at du lige skal... Ja, jamen vi er jo stadigvæk i Svendborg. Ja, det er lige præcis, det var på, det. På ekskursionstur, og vi har været på vandværk, og vi har haft en vandvandring i byen. Og nu står vi altså ved, hvad kaldte du den? Sankt Jørgens kilde. Jørgens kilde, ja. Som er en kilde, som springer ud her midt i byen. Og som man nok kan høre. Det har været en rigtig god tur, ikke også? Jo, det har været rigtig spændende, det synes jeg. Altså en dejlig by i Svendborg, det er altså. Gik jeg glemme noget? Nej. Nå, men fint. Hvor blev jeg? Jamen, jeg skulle lige tisse. Jeg skulle lige tisse. Det er simpelthen, det løber lige igennem dig, du. Ja, nu får jeg også lidt. Du har altid haft svært ved at holde tingene i pungen, TB. Hvor der er indkomst, der er udgift. Så er der balance i regnskabet. Ja, ikke helt endnu, da. Men det kan være, det kommer senere. Ja, du har dit eget vandværk, du. Ja! Ja, der er balance i vores regnskab, ikke, Niels? Vi skal jo. Jo. Det er der. Skal vi ikke? Nå, event manager, hvad er næste punkt på dagsordenen? Nå, det er mig jo. Ja. Jeg synes også, det der vandtårn, det var simpelthen så flot deroppe fra. Det var. Man kan godt se, hvad det er, de mener med San Francisco og Svendborg. Ja, ikke? Ja, jeg kan tydeligt se det. Jeg ved ikke, hvem det var, der sagde det, men det kunne jeg da tydeligt se. Ja, altså. Ja, det var Jan. Men ja. Ja, det kan jeg ikke huske, om det var. Er det ikke nede med det grønne skilt der? Jo, der er i hvert fald også noget. Altså, nu står den jo ifølge planen på, at vi skal finde os et sted at have en dejlig middag. Ja, jeg synes også, det er bedre end kølig, så det er fint lige at komme i stedet ind. Ja, det trænger lidt op. Men har du bestilt et sted, eller? Ja, altså, der hvor... jeg har faktisk ikke lige bestilt et sted, men jeg tænkte, vi fandt et, fordi det er jo byen med dobbelt så mange værtshuse som indbyggere efterhånden. Det er flest. Dernede. Flest. Ja. Ej, det bliver bedre og bedre for hver gang. Der er dobbelt så mange værtshus som indbyggere. Flest indbyggere per værtshus. Ja. Eller flest værtshus per indbygger, tror jeg det er. Men så der er jo rigeligt at tage. Jeg synes bare, vi starter dernede. Ja. Til vi har... Jeg kender ham, der har den. Gør du det? Ja, har lidt. Den er svær at overgå, den børsen der, synes jeg. Det var fandme en god forrest. Ja, det var en god forrest. Hvad er vi enige om? Fiskefilet var god. Er vi enige om, det faglige, det er overstået nu? Ja, er vi ikke det, eller? Jo, og det var godt på det vandværk. Tak. Det var rigtig godt. Ja, det var fint. Ja. Kom nu! Det var en god... Det er Iben. Hej... Hej, skat. Nå. Hej. Hvad så? Hvordan går det? Er du fuld? Okay. Nej. Altså, vi har fået lidt vin, altså. Og så tænker jeg bare lige, at jeg vil lige høre til jer. Vi har bare været ude at spise og... Hvad for noget? Vi har bare været ude at spise og hygge lidt. I har været ude at spise? Nå. Ja. Ja, det er så hyggeligt. Og så har vi jo været rundt, og så har vi lige fået mad, og så skal vi lige høre.
hvordan det går. Nå, jamen det er da. Jamen det går... Det går meget godt, altså. Nå, ja. Det er da dejligt. Ja, jeg ser sådan et... det er sådan et klimaprogram. Nå. Ja. Det er det der med ham der, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er ham der tager rundt ligesom og undersøger... ja, hvordan det ligesom står til rundt omkring. Ja. Ja, ja. Fedt. Nå. Nå, okay. Og du har det godt? Ja, jeg har det fint. Har du det godt? Ja, ja. Har det da godt. Vi har, jeg synes, vi har været meget interessant der egentlig. Vi har været ude og kigge på et vandværk. Og vi har været på sådan en vandvandring, hedder det i Svendborg. En vandvandring? Ja, vandvandring. Hvor vi har hørt om Svendborgs vandforsyning gennem tiderne og sådan noget. Okay. Så okay. Det er sgu meget godt. Det synes jeg. Det er spændende. Mm. Okay. Ja, så altså, jeg lige... du lyder lidt anderledes, end du plejer. Nej, jamen, det kan da jo være, vi har fået lige to glas vin, så. Altså, jeg skal bare lige høre. Til dig. Ja, det er også fint. Jeg vidste bare ikke, det var sådan noget druk noget, det der vandværksarbejde. Det er ikke druk noget, fordi man lige får et flaske vin. Altså, vi er bare lige... Nej. Det skulle bare lige... Altså, det handler også om lige at lære hinanden at kende, og... Altså, du ved... Vi har lige boet i byen nogle år, og så prøver lige at bonde lidt med nogen, ikke også? Altså... Bonde? Ja, altså, hvad hedder det? Jeg hedder ikke det? Bonding? Jo. Det er bare... Jeg kan bare ikke bruge det udtryk for. Nej, det er lært noget nyt i Svendborg nu. Ja. Hvem er I afsted? Jamen, det er jo bestyrelsen. Altså, det er jo Simon og... Niels, og ja, så er ja, Jan selvfølgelig, og så er ham, hvad hedder han, for Tony fra kommunen der, tilsynsmanden, kan du ikke snakke med ham? Så der er ham, der var sådan lidt, jeg synes egentlig, var lidt underlig i starten, ham med, gud, jeg har da jo hørt, jeg har ikke fortalt om hans historie. Nej, det synes jeg, altså, jeg synes jeg ikke lige. Nej, jamen, det er sådan noget helt evigt, det er sådan noget, at hans far, ikke, der var barn, pissefuld. Og så bakker han simpelthen hans lille søster ned, så hun dør. Og så... Nej. Jo. Og så bliver han hentet af politiet, for at have pissefuld, ikke? Og så hans... Nej. Og så moren, hun løber rundt i kukuk, altså, og råber fuld lyd. Og hun kommer på den lukkede, ikke? Og så glemmer de. Altså, det er jo selvfølgelig en anden tid, ikke? Så glemmer de simpelthen, at de glemmer, at der er en lille søn også. Så han går rundt i et par dage i hjemmet. Og så, jo. Og så går han sådan og chat tisser over det hele. Og det er han så blevet... Og chat tisser? Ja. Fordi han er bare alene, ikke? Så, og det bliver han faktisk bygget med. Da han var ung, gik han sådan og chat tisser rundt i området. Hvad, er det historie, Tony har fortalt dig, eller hvad? Nej, Tony. Det er ham, det handler om. Altså, det var Niels, der har sagt... Ja, Simon har også fortalt mig. Ja. Så... Altså, så Tony har en lillebror, der chat-tisser? Nej, det er Tony, der gør det. Det er Tony, der chat-tisser? Nej, men det er også bare for hans historie. Det er bare skide flot klaret, han nu er... Og nu er han så med at drikke vin, eller hvad? Ja, jamen, det er bare en flot historie, at han nu er... Eller ikke den, men altså, at han nu er blevet ansat og har altså er kommet videre, ikke? Nå, men det er smart at tage sådan en med ud. Jamen, det er det, der er min pointe. Han er jo, altså, det går jo ham godt nu. Han har jo jobs og alt muligt. Eller job og alt muligt. Nå. Ja. Ja, jamen altså. Så det er sgu hyggeligt. Men jeg skulle også bare lige høre til dig. Ikke også, Snuski? Jo. Godt. Ja. Altså, undskyld, det virker lidt mærkeligt, men altså, ja, det så var du da hyggeligt. Nu så, jeg skal da bare lige høre, hvordan du havde det. Altså, og så har vi fået lidt vin, det er vel okay, er det ikke det? Altså, jo, det var ikke det. Nej. Okay. Yes, love you. Ja, you too, ikke? Okay, vi ses. Ja. Hej. Har lyttet til Livets Vand.
De uredigerede optagelser er en podcast ved navn Vandposten, omhandlende vandværket i landsbyen Tamstrup. En podcast, der skulle have fungeret som oplysning til Tamstrup Vandværks interessenter og beskrevet bestyrelsens arbejde. I stedet er det blevet en skæbnesvanger historie om pesticider i drikkevandet, kommunalt svigt, et lokalsamfunds modvilje til forandring, samt en personlig tragedie. Choose soon.